Immigration. Hvorfor sker det? Og hvad gør EU ved det? Hvorfor flygter de? Vi har 2 faktorer, der er push, og så har vi pull. De kan blive skubbet ud på grund af krig, arbejdsløshed, diktatur, fordi de ikke er velkommen anti-LGBTQ-lande. Altså, for eksempel hvis man er homoseksuel i Afghanistan, så kommer man måske til at blive forfulgt. Og så kan man jo godt se, så er man jo gerne væk. Så har vi pull-faktor, altså for eksempel velfærden i EU, sikkerhed, uddannelse, tolerance af vores frihed. Altså, man må være alt, altså der er frihed på alle værdier. Hvad gør EU? Vi har Dublin-forordningen. Det betyder, at de skal søge der, hvor det er, de lander. For eksempel, hvis de kommer til Grækenland, så kan de søge der. Og så skal de søge i det land der, så vi ikke får noget asylshopping. Der kommer en video lige om lidt, der forklarer, hvad asylshopping er. Den skulle gerne komme nu. Jamen, kan jeg ikke søge asyl her? Nej, men desværre, du fylder ikke vores kriterier til at komme ind her. Desværre. Jeg har lige været hos Italien, og de sagde nej. Må jeg gerne søge asyl her? Ja, jeg tror, du får heller ikke været svært. Asylshopping er, når man går fra land til land og spørger om asyl. Det er jo ikke noget shoppingcenter, altså du kan ikke bare gå fra sted til sted. Du skal spørge der, hvor det er, du lander, og så hvis du får nej, så er du jo ikke velkommen. I stedet for at gå til sted, indtil du får et ja. Dublin-forordningen sørger for, at de jo kan gøre det over det hele. Frontex, det er så med, at de kan integrere sig ordentligt i deres gamle land. Altså, hvis det er, de bliver smidt ud af et land i EU, eller frivilligt går ud, så kan de søge om det. Og så kan de få penge i op til et år for det. Og de hjælper også Frontex med, hvis de skal over vandet, så de kommer sikkert over, eller hvis der sker noget ude på vandet. Der er nemlig en, der dør hver anden time derude, og det er jo meget seriøst. Og så selvfølgelig, hvis de tager nogen uden papirer, der er på vej over, så bliver de altså sendt tilbage. Så Tyrkiet, de har taget imod rigtig mange flygtninge, der er fra Syrien af med krigen, og det betaler EU som for at holde på dem, fordi det er rigtig mange flygtninge, og det vil virkelig blive til en belastning på EU, hvis de alle sammen kommer herhen på en gang. Så Tyrkiet holder på dem, og de får så 6 milliarder euro. Så kommer der også modtagerlejre, for eksempel i Nordafrika, så de kan søge der og sørge for, at de kan komme ind, inden det er, de faktisk krydser havet, og de har risiko for at dø. Og så kan man jo se, hvor de kommer fra. Man kan se, at der er mange, der kommer hernede fra, og hernede fra op mod Italien og Spanien så, og Grækenland her. De bliver jo meget presset, og Italien og Spanien og Frankrig. Det gør jo også, at når vi søger i hele ydersiden her, så kommer der ikke nogen ind på midten. Og det skal vi jo blive bedre til at fordele. Og så har vi jo også Europas uopdragne barn, Viktor Orbán, der ikke gider at tage imod nogen. Altså. Men for eksempel, hvis vi laver en ordning, hvor der er i Italien, de tager faktisk imod 1000. De får 1000, der kommer ind til grænsen. Så fordeler man den godt. For eksempel Tyskland kan så tage imod 250. Danmark får 70. Polen tager 90. Altså fordeler det ud på størrelsen og ressourcerne af landet, sådan at alle kan få fair behandling. Og alle har en lige stor chance for at ordne dem og integrere dem. Så konsekvenserne, omkostninger, det er jo dyrt at tage imod flygtninge, fordi de skal jo integreres lige så stille, og de kommer tit rigtig fattige. De tager også boligpladser op, og det er jo tit der, hvor man har blokhus, hvor der kan bo rigtig mange for en billig pris. Arbejdsløshed på grund af, at de tager mange arbejde, og det er jo også godt. Altså det støtter vi jo. Og så social støtte, altså de skal jo tit have hjælp fra kommunen eller noget til at lære sproget. Og det er jo også meget der. Fordel, vi får arbejdskrafter, det tjener vi meget på, det skat. Men indimellem så kan vi jo også have udgifter, det når konsekvenser igen, til dem. Halvdelen af iranske mænd over 50, de er jo på førtidspension. Og det er jo bare, det kan være for trauma, PTSD og andre ting jo. Og det har jo gjort, at vi giver rigtig meget ud. Men for eksempel ukrainerne, vi har taget imod, 95% af dem, de arbejder. Og det er jo rimelig god business, hvis man ser det på den måde, på den økonomiske perspektiv.